Godmorgen, og rigtig hjertelig velkommen. Jeg hedder Georg Jolin, er fra Envio og er en af de 4 samarbejdspartnere omkring turismekonferencen om fremtidens turisme i Danmark. Se med på de statements, der kommer nu. De vil nemlig rykke for fremtidens turisme i Danmark. Jeg tror ikke, der er noget sted i dansk turisme, der er mere bevægelse, end der er på madområdet i øjeblikket. Jamen, jeg hedder Hans Jørgen Olsen, og jeg er formand for Danske Destinationer, og vi har været med til at arrangere den her konference i dag. Vi har haft fokus på fødevarer, det digitale fremtid og Marked Danmark. Jeg har især hæftet mig ved, at vi skal være sådan lidt mere konkrete, når vi taler om at bruge fødevarer i udviklingen af dansk turisme. Det skal handle om at finde det unikke potentiale, vi har rundt omkring på destinationerne, og kigge på, om vi har en kritisk masse, der gør, at vi kan bruge det til noget. Og hvis ikke vi har det, så måske søge et samarbejde med nabodestinationen, sådan at vi har noget at byde på. Ikke kun i form af en festlig begivenhed en sommeraften, men også noget, når man kommer 3 dage efter eller en måned efter. Så skal det hænge sammen. Og det har været en kæmpe succes. Det andet er behovet for, at vi får lavet en ramme for Danmarksferien. Altså at vi får opfordret og givet indhold til de danskere, der måske potentielt vil holde ferie i Danmark. Der skal vi bygge noget historie på. Det skal være ind at holde ferie i Danmark. Jeg hedder Sisse Wilds, og jeg kommer fra Dansk Kyst- og Naturturisme. Jeg har været så heldig at få lov til at præsentere et koncept for en samlet Danmarkskampagne for hele Danmark. Og det, jeg har fået ud af det i dag, og kan se, at det er, at der er interesse for det, og jeg håber og tror på, at vi sammen kan løfte og gøre kagen af gæster, der har lyst til at besøge og blive hjemme i Danmark, den bliver meget større. Jeg hedder Jesper Sejlund, jeg kommer fra Envio, som er et innovationsnetværk for vidensbaseret oplevelsesøkonomi. Mit specialområde, det er fødevare og gastronomi, og det er også derfor, jeg har været her i dag. Vi kan konstatere nu, at vi har i over en længere årrække har vi talt rigtig meget om fortælle den gode historie. Og der, hvor vi skal hen nu, det er, at vi skal til at være objektive. Vi skal til at have noget kvalitet. Der skal til at være noget substans i, hvad det er, vi vil med de her lokale fødevarer. Hernede har vi restauranter og spisesteder. Det er på det spor, vi skal hen, så vi skal lidt mere end fortælle de gode historier. Vi skal have lidt mere faglig substans i det. Det er oplevelsen, der er det væsentlige. Jeg hedder Susanne Mortensen, kommer fra Hotel- og Restaurantskolen. Vores elever i dag har været med til at afvikle turismekonferencen. Eleverne har fået lov til at lave mad ud fra lokale råvarer, ud fra de forskellige destinationer i Danmark. De har haft en fest med at få råvarerne ind og udvikle en menu, og har lavet en fantastisk frokost til alle deltagerne. Så er der en suppe med blommusling og jordbærhummer. Og alle har på den måde haft en oplevelse, som jo kan bæres videre ind i turismeverdenen. Tusind tak, fordi I vil være med til det. Jeg er sikker på, at vi giver et stort.